Jeg står nu i entréen. Der er trappen ovenpå. Der er et skab ind til elektriske installationer. Der er der et skab, vi bruger til sko. Og nu går jeg ind i stuen. Her er fjernsynet. Der sidder Phyllis. Her har vi nogle bøger. Der er lidt rodet. Jeg går nu ind i det her indre rum. Her er et af vores badeværelser. Her er køkkenet. Fyret er inde i det her rum. Det her er et ekstra rum. Vi bruger det som pulverkammer lige nu. Vi har tænkt på at lave køkken herinde senere. Her går det udenfor det lille rum, hvor vi måske kunne stille vaskemaskinen senere. Det er lidt uskarpt til ud til. Sådan. Og der er døren ud den anden vej. Vi kan lige åbne. Der kan vi se noget af haven. Garagen. Så går jeg tilbage, og så kan jeg gå ovenpå. Der er Phyllis. Nu går jeg op ad trappen. Her er endnu et badeværelse. Denne gang med bruser og fisk på væggen. Her er Marcels rum. Vi næsten er færdige. Han vil have det rødt og mørkebrun gulv og udsigt. Der er nogle små forretninger derude. Det her det bliver lærerens rum. Lige nu er det bare pulterkammer. Hvis man går hen ad den her gang, så kommer vi til Charlottes værelse. Hun har igen en udsigt ud af det samme sted. Og her er vores soveværelse. Vi sover stadigvæk på gulvet på en madras. Her er lige en seng. Her er endnu et badeværelse. Med et indbygget skab. Og vi har udsigt ud over haven. Jeg glemte et rum. Der er et rum nede under det tag der. Jeg går lige ned og tager det hurtigt. Så vi går nedenunder nu. Vi kan også lige tage udsigten herud. Jeg glemte rummet herinde, hvor vi spiser aftensmad, hvor børnene sover for tiden. Her er vores spisebord. Og det er min gamle sigt, der sover børnene lige for tiden. Og det var det.